for at gemme den tekst og det indhold, du lægger ind i sådan en notesbog, så skal du faktisk gøre ingenting. Notesbogen er jo oprettet på et holdsite, som ligger i skyen, altså ligger på en server et sted. Og hver gang du laver en ændring inde i din notesbog, eller en af eleverne laver en ændring, så bliver ændringen automatisk gemt ude på den her server. Så når jeg begynder at skrive noget, så vil du måske opdage en lille grøn dobbeltpil, der viser sig her oven på, på bogtegnet der. Det er hver gang, der bliver gemt. At så bliver notesbogen synkroniseret med det indhold, der ligger ude på serveren, altså gemt der. Og det betyder også, at eleverne kan få adgang til de ændringer, du laver med det samme. Så hvis du sidder og skriver noget forberedelse herinde i holdets notesbog, så kan eleverne faktisk se det med det samme. Men det sker der ikke noget ved. Det er der i hvert fald vej for at undgå, hvis man gerne vil. Du kan selvfølgelig slå den her synkronisering fra ved at gå herind og lave nogle ændringer. Men det er ikke noget, jeg har haft brug for. Så altså ingen grund til at trykke gem på noget tidspunkt. Ændringer bliver gemt helt af sig selv.